Hey guys, og velkommen til den her vlog. Yes. I dag der er det simpelthen onsdag den 1. marts 2023, og vi har nu officielt klaret vinteren. Det er Justin Biebers fødselsdag. What? En gang så var jeg sådan virkelig vidst, hvor gammel han blev, men det gør jeg ikke længere. Hvor gammel bliver han overhovedet? Justin Bieber. 29! Næste år er han 30? Shit. Nå, men det er i hvert fald 1. marts, og ja, for at være ærlig med jer, så har jeg det ikke så godt de her dage. It's a tough life. Men i dag skinner solen, det gjorde det sidste går, og det kan jeg også huske, det gjorde for et år siden. Altså, det er fucked up, hvordan et år bare går sådan der. Jeg har snart fødselsdag igen, og jeg føler, at jeg holdt min fødselsdag sådan der her for lidt tid siden. Ja. Men i dag, der skal der ske en masse hyggelige ting, så jeg tænkte bare, at jeg vil tage jer med på min dag. Jeg vågnede klokken 6.30 og sådan havde ondt i maven. Sådan psykisk ondt i maven. Og så kunne jeg bare ikke falde i søvn igen. Det var lidt svært. Så nu er klokken lige blevet 8, og nu tænker jeg, at jeg skal op og i gang med dagen. Igen, der skal ske en masse hyggelige ting i dag. Prøver bare at få den bedste dag ud af det som overhovedet muligt. Og så synes jeg bare, at vi skal komme op af sengen. Sådan det gør ondt inde i solar plexus-agtigt. Nå, men jeg skal have mig noget mad, selvom jeg har fået mig lidt svært ved at spise. I går der fik jeg faktisk spist fucking meget, så det er jeg virkelig stolt over. Altså virkelig. Hvorfor skal jeg da også ud over en fucking appetit? Det er ikke fair. Især ikke, når jeg er på et program, hvor jeg vitterligt skal være et kalorieoverskud, og sådan jeg skal bulke. Så der er ikke tid til at være ked af det. Jeg vil blandt andet lave mig en smoothie. Smoothies, de smager godt. De er nemme at få ned. De smager virkelig godt, faktisk. Altså, og hold kæft, det er dejligt vejr. Jeg har sådan noget her proteinpulver. Jeg elsker det. Og det er med strawberry smag. Det smager bare godt ned i en smoothie. Perfekt. Nå, det her, det bliver simpelthen lige morgenmaden, inden jeg lige skal i fitness også. Ja, det er godt bare lige at få noget i maven. Og hver gang jeg sidder og skal til at spise morgenmad, så kan jeg rigtig godt lide at se noget dansk YouTube. Det er ligesom der, jeg sådan får catchet op på, sådan hvad der sker. Og jeg svæver, Natasha, du lægger så mange videoer ud, der er en ny, hver gang jeg åbner. Altså, det er perfekt. Nu har jeg simpelthen fået spist min ostemad og drukket min smoothie. Det var perfekt, det er godt lige at få noget i maven. Jeg har sådan der ikke haft nogen former for bumser, efter jeg har været på isotretinoin. Jeg startede faktisk, ja, for et år siden var jeg på kuren. Jeg var på den i 8 måneder her anden gang, og sluttede her i sådan noget oktober-agtigt. Men nu har jeg sådan fået min første ømme. Bumser eller whatever det er, et eller andet. Det er lidt sjovt. Jeg har så også lige haft menstruation, jeg ved ikke, om det har noget med det at gøre. Men ærligt, når man har haft det, som jeg har haft en gang, så er man bare glad for, at det kun er sådan 3 små. Altså, jeg ser det slet ikke. Så ja, klokken den er snart 20 minutter i 9. Og jeg vil egentlig bare få børstet mine tænder, så vil jeg hoppe ud af døren, fordi vi skal mod fitness. Det er jo hverdag, og jeg går i fitness hverdag 5 gange om ugen. Så er man klar til cykelturen. Solen skinner jo, så jeg har lige taget nogle solbriller på. Dem her, dem har jeg købt inde på Urban Outfitters. Jeg har lige sådan 10 minutter eller sådan noget til at tage en skyller for at ordne mit hår og få noget tøj på. Jeg fik lige lidt travlt til sidst. Det tog lige lidt længere tid at træne i dag, end jeg det plejer. Så ja, vil lige få det lange ben foran, eller hvad man siger. Jeg har faktisk heller ikke lige sagt, hvad det er, jeg skal. Det er sådan, at Envy har fået en ny PR-ansvarlig. Så hun har inviteret mig op for sådan at se deres nye kollektion og sådan måske prøve noget tøj og sådan noget. Så det er meget hyggeligt. Så vi har aftalt her kl. 11. Og så tager jeg lige Myrna med, fordi vi skulle alligevel lige være sammen. Så tænkte jeg, at det kunne være hyggeligt, så hun lige så godt bare lige tage med derhen også. Så det har vi fået lov til. Altså, Batiste, ikke? Det redder mit liv nogle gange. Ej, jeg har ikke brugt den her i årevis. Det var den her, man brugte i sådan 2014, da Batiste lige kom til Danmark. Altså, den dufter af nostalgi. Nostalgi. Nå, men det bliver også lige no makeup i dag, fordi det har jeg ikke lige noget at gøre. Og jeg nåede simpelthen også lige at få taget en skyller og tage mig til en ny deodorant på. Så der burde ikke være noget galt. Engang så var mit hår virkelig stort og tykt og sådan fyldigt. Og det er det bare ikke længere. Jeg tror det efter, sådan jeg begyndte at farve det. Altså det er sådan helt tyndt hernede. Hvis der er nogen, der har nogle tips, så please skriv til mig. Selvfølgelig kan man også bare lade være med at farve det. Det er nok derfor. Det er vitterligt. Fordi dengang jeg havde tykt stort hår, der gjorde jeg ikke en skid ved mit hår. Sådan jeg gjorde intet. Jeg lod det bare gro, og sådan jeg farvede det ikke. Jeg rørte det ikke. Jeg varme. Halløj, jeg får krullet det ikke og sådan noget. Så nu skal jeg egentlig bare lige ned på cyklen igen, og så skal jeg mødes med Myrna på Nørreport station. Og så cykler vi bare derhen, hvor vi skal hen.
jeg lige kommer frem, men Myrna, hun tog ikke lige med alligevel. Hun kunne ikke lige nå det, så jeg stod og ventede på hende. Og så kom jeg også til at cykle forkert, så nu er jeg lige et kvarter forsinket. Pis. Men nu er jeg fremme. Jeg skal lige låse min cykel. Så. Hvad er klokken blevet? Klokken den er simpelthen blevet 12.30, og jeg er kommet hjem til Katrina nu. Hun render rundt heromme i baggrunden. Der er sindssygt godt vejr, og Katrina er virkelig glad for det. Ja. Men det er også forståeligt. Det er 1. marts jo. Det er vidderligt. Og også, hvad lyst der er herinde. Ja. Sådan, altså, man bliver helt ærede menneske, når der er så godt vejr. Ja, det er perfekt. Det er dejligt. Så vi skal have taget et billede. Katrina skal lige have hjælp. Hun skal tage et billede med nogle. Det er de her sko. Så vil du udenfor have det taget? Det hjælper jeg dig med. Så kom. Der bliver lige fundet location. Med Instagrammeren på tur. Stop. Skal det være der? Ja, skal det ikke være der? For en Christmas shop. Vi er det vel mærkelig butik. Okay. Nu skal det ikke. Okay, kom der en bil og parkeret ved dit spot. På mit spot. Nej. Hvad med længere nede lige dernede? Ja, det er pænt. God location. Så tager jeg over. Ja, tak for det, du. Det ser godt ud der. Ja. Må jeg se, hvordan det ser ud? Så fik vi lige taget nogle billeder. Er du tilfreds? Ja. Perfekt. Jeg tænkte faktisk, du ville prøve at tage et billede med af mig. Ja. Hvor er det sådan oppefra og direkte ned. Giver det mening? Ja, ja. Solen, den sådan varmer en. Det er vildt rart. Måden, jeg prøver at få til at se ikke opstillet ud, og så har du bare alt for video, hvor jeg bare opstiller det fucking meget. Mere, der vil have et ikke opstillet billede, så det ligner. Så er bare vold opstillet. Oppefra, nedad. Giver det mening? Ja. Nu skal den her lige på en dag, for nu sådan kan man ikke rigtig se skoene, det er meningen. Altså, er det sådan her? Ja. Okay, så jeg er lige kommet hjem. På vej hjem, så var jeg lige i Netto. Og så var jeg også lige inde og hente en pakke. Jeg har nemlig modtaget en pakke fra Desenio, som den her video faktisk også er i samarbejde med. Den kommer jeg lige til at unboxe lidt senere, så kan I lige se, hvilke planer jeg har. Der er faktisk også rigtig mange, der tit spørger, om jeg har en rabatkode til Desenio, men det har jeg altså i den her video. Så den her, den vil jeg gerne unboxe for jer, men først skal jeg lige have noget frokost, fordi jeg er faktisk blevet virkelig sulten, hvilket er et godt tegn. Klokken den er også blevet 1:45, det er også lang tid, som jeg har spist. Og jeg har trænet og været fuldstændig på farten. Wow, jeg har virkelig. Så jeg er lige kommet hjem, og jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvad jeg har fået købt. Jeg har købt fuldkorn sandwichbrød, det manglede jeg. Så jeg købte Pink Lady æbler. Det er det bedste. Så jeg købte nogle her riskiks med mørk chokolade på, fordi det er nogle af mine mellemmåltider. Så jeg købte den her ost med højt proteinindhold i. Så jeg købte noget smør, fordi jeg savner smør. Så jeg købte nogle proteindrik, som jeg også snakkede om i min sidste video. Det smager sindssygt godt, de her. Det her det er sådan en drikkejoghurt, og det her det er vitterligt bare en kakao. Og der er sådan 20 gram protein i den her, 25 gram protein i den her, så det er godt. Fordi jeg går efter højt protein, det er sådan ens muskler, de vokser. Så har jeg købt nogle æg, og så har jeg lige købt sådan en tun i vand. Og det her må jeg i princippet ikke spise, men der var alt muligt seje Ben & Jerry's til 45 kroner. Så nu har jeg købt den her. Det må være min cheat et eller andet en eller anden dag. Og det er med brownie og cookie dough, og jeg elsker den med cookie dough. Og så tænkte jeg, en blanding. Jeg har lige fået ristet 4 stykker rugbrød. Det er simpelthen det, jeg skal spise. Og så har jeg lavet en tunmus til. Det gjorde faktisk også i min anden vlog. Det smager sindssygt godt. Så det vil jeg simpelthen bare lige spise, og så ser jeg lidt YouTube imens. Lige nu der ser jeg noget Katrine Fisker. Yes, jeg har fået spist noget mad. Jeg har som sagt modtaget en pakke fra Desenio, fordi at jeg har bestilt nogle nye plakater hjem. Jeg har ret mange plakater sådan hængende rundt omkring i mit hjem, og de alle sammen de er fra Desenio, både rammen og plakaterne, der er i. Hvis nogen af jer kender Desenio, så er det den her hjemmeside, hvor at man kan bestille både billedrammer og plakater. Billedrammerne er også bare virkelig gode, altså sådan, man kan også få med forskellige rammekant og alt muligt. De er virkelig gode, hvis I mangler rammer. Men så har de også bare fået sindssygt mange virkelig fede plakater, og der er sådan lidt for hvert univers. Og sådan, hvilken stil og smag du er til. Og som jeg nævnte før, så er der tit nogen, der spørger, om jeg har en rabatkode. Og det har jeg altså nu. Fordi med min rabatkode LyseMassen45, så kan I altså få 45% rabat på plakaterne. Og I kan få 10% rabat på rammerne. Det er ikke så ofte, at der også er rabat på rammer, men her, der kan I altså også få 10% på rammer. Så det er ret mange penge, I kan spare. Og det er i hvert fald en kæmpe anbefaling. Jeg synes, det gør vildt meget ved en bolig eller sit værelse, at man har nogle flotte plakater hængende. Det gør bare rigtig meget for et rum. Men hvis du nu for eksempel allerede har en masse billedrammer med plakater oppe fra Desenio, så kan man jo også bare gå ind på Desenio og bestille nogle nye plakater, hvis man har brug for et nyt udtryk eller et nyt look. Og det vil jeg altså lige prøve at se, hvordan det vil se ud, hvis man lige ændrede sine plakater lidt. Jeg vil lige åbne den her, og så skal vi lige se, hvilke plakater der gemmer sig derinde.
Man får dem også sådan en rulle her, sådan så de selvfølgelig ikke krøller. Det er spændende. Okay, så jeg tænker lige, at jeg vil vise jer nogle af de plakater, som jeg har valgt denne gang, så I måske kan få lidt inspiration. Jeg synes i hvert fald selv, de er rigtig flotte. Vi har sådan en her, så har vi den her, og den er altså helt vild med. Så har vi også sådan en plakat, og igen, den er virkelig vild med. Jeg elsker sådan stilen på de her. Og det her, det er en plakat, der matcher til en anden, som jeg også har hængende her. Den her synes jeg også bare er virkelig, virkelig flot til måske sådan at få hængt ud i sit køkken eller et eller andet. Nu drikker jeg ikke lige selv kaffe, men jeg synes bare, at plakaten var så sej. Den ser i hvert fald virkelig stilet ud. Så er der også den her, som ligner sådan en flot tegning fra Paris. Jeg synes i hvert fald, der var noget charmerende over den. Så har jeg også to plakater, der er sådan lidt større i det. Og der har jeg denne her. Jeg vil nemlig godt have lidt mere sådan farvet ind i mit hjem. Jeg synes, den er sindssygt pæn, den her. Og så har jeg den her plakat, som jeg er så vild med. Altså, den er virkelig flot, synes jeg. Så det er de plakater, som jeg har bestilt hjem. Og nu vil jeg egentlig prøve sådan lidt at skifte lidt ud. Det er altså så spændende med, når man lige får sådan et nyt udtryk i sit hjem. Jeg har lige skiftet billedet her inde i min stue, og jeg synes virkelig, at det er pænt. Og fordi jeg har den her orange-agtige sofa, så synes jeg, det ser mega godt ud, når hende her kvinde har den der orange cardigan på, eller hvad det er. Det var det her billede, der hang der før, og det er også virkelig pænt. Men nogle gange gør det lidt lige at få skiftet lidt ud. Jeg har også de her to plakater herovre, som jeg synes ser rigtig godt ud sammen. Men jeg vil lige prøve at få skiftet den der, så jeg har to, der sådan matcher hinanden. Så har jeg lige skiftet den her ramme, og som I kan se, så er det to, der matcher nu. Det synes jeg også er ret sejt. Det her, det var den plakat, jeg havde op at hænge før. Man kan jo faktisk også godt hænge de her to sammen. Dem synes jeg også sådan minder lidt om hinanden og er ret seje. Så det kan jeg jo også ændre til lige pludselig. Her i min spisestue, der har jeg faktisk også den her billedvæg, som I kan se. Og det er alt sammen fra Desenio. Jeg synes, den er så flot. Man kan også gå ind og lave sin egen billedvæg visuelt inde hos Desenio, så man ligesom ved, hvilke plakater, der sådan passer godt sammen osv. Men der er nogle af de her plakater, jeg godt lige kunne tænke mig at prøve at udskifte, så det vil jeg lige gøre. Det var faktisk den her plakat, der var sådan lidt træt af at kigge på-agtigt. Så jeg kan også lige vise jer, hvor nemt det faktisk er at skifte dem her. Nå, så jeg lige vender den her om, og så hasper man egentlig bare de her væk. Og så skifter man egentlig bare plakaten. Men så nemt er det. Så har jeg ligesom fået en ny plakat på den, og så skal den bare hænge. Ej, den synes jeg, der er ret pæn. Som I kan se, så har jeg også to små rammer. Jeg har en der og en der. Men jeg vil virkelig gerne have de her to nye plakater op at hænge også, så jeg tænker også lige, at jeg vil udskifte dem. Så er de simpelthen lige skiftet, og jeg synes, det er så pænt. Altså, de her tre nye plakater, jeg har fået op, de gør så meget. Jeg føler også bare virkelig, sådan, det er en fryd for øjet, når der lige sker en lille ændring. Også herinde i stuen. Altså, jeg synes virkelig, det har gjort meget, at jeg lige har fået skiftet plakat. Så det var lige sådan en mini room makeover-agtig herinde i min stue og inde i min spisestue. Det gør jeg i hvert fald meget, at man lige kan sådan ændre looket lidt. Ja, alt vil i hvert fald stå ned i min beskrivelseboks, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal fortsætte med dagen. Det er lige blevet lidt over en time senere. Jeg har bare siddet lige der og slappet 100% af og set noget TikTok. Jeg har været ret meget på farten i dag, så ja, jeg havde lige brug for at slappe lidt af. Og jeg synes, det er mega dejligt, at klokken er 17, og det er stadig sådan solskinsvejr udenfor. Jeg synes virkelig, det er blevet dejligt, at det er forår. Altså overvej lige solen der. Men tagen er den, at jeg har gået og ryddet sådan lidt op i min lejlighed. Og så skal jeg faktisk lige til at pakke nogle Thais-pakker. Fordi jeg sælger mit tøj på Thais, så der er nogen, der lige har købt noget, som jeg lige skal have pakket ned. Og så skal jeg også lige faktisk have sendt det afsted. Det tror jeg godt, jeg kan nå. Fordi senere skal jeg ud af døren igen, men det kan jeg lige fortælle jer om senere. Okay, så klokken den er blevet 4:15, og jeg skal til at gøre mig klar, fordi jeg skal ud spise med mit agency. Det er sådan mine to agenter, eller dem, der står bag mit agency. Så man kan vel godt sådan lidt kalde det en firmamiddag. Men jeg skal lige have styr på det her hår, som sagt. By the way, sådan, jeg er begyndt at træne og sådan noget, ikke? Og så træner jeg også ret meget overkrop. Og sådan, jeg ved ikke, om man sådan kan se det på kameraet, vel? Men jeg kan både mærke det, fornemme det og se det i virkeligheden. Og det er sådan, at jeg har fået en stærkere ryg. Altså, det ser virkelig sådan... Det ser virkelig sejt ud. Og så når jeg er i fitness, ikke? Altså mine skuldre har aldrig set sådan her ud. Men når jeg ligesom er i fitness også, så bliver det sådan helt pumpet, for der kommer blod ud i musklerne. Man ser sindssygt ud. Men jeg skal i hvert fald lige have styr på mit hår, eller først. Det kunne være, man lige skulle bruge noget hair protect spray. Jeg bruger lige noget varmebeskyttende. Jeg er begyndt at få lyse udgroninger. Nå, jeg vil egentlig lave sådan en her frisyre, hvor jeg lige får det krøllet sådan her. Så laver det sådan nogle flotte krøller. Det er faktisk der, hvor vi skal hen og spise. Det er også på Dangleterre. Hvis der sidder nogen, der ikke ved, hvad Dangleterre er endnu. Ja, det ved jeg ikke, om folk ved. I Jylland for eksempel. Så er det sådan
nok det dyreste hotel, der sådan findes i Danmark. Og det er sådan et meget fint sted. Jeg har aldrig spist derinde, fordi altså sådan, jeg så på menukortet, at man kan få kaviar til 4.000 kroner. Men der skal jeg simpelthen hen. Og det glæder jeg mig til. Det er faktisk lang tid siden, jeg har været ude at spise med dem. Nu har jeg simpelthen lige fået krøllet mit hår, som I kan se. Det er helt vildt, hvor meget sådan, at bare lige at krølle sit hår kan gøre, faktisk. Men jeg render lige sådan roligt igennem her. Fordi så får det lige sådan et naturligt flow. Så bruger jeg lige noget batist igen. Også bare lidt for volumens skyld. Og så har jeg den her Glimmer Shine fra Moroccan Oil. Moroccan Oil. Den dufter også bare sygt godt. Altså sådan, den dufter de der produkter, ens frisør bruger. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg har lige sat mig ved mit make-up-spejl, fordi jeg lige vil lægge lidt make-up. Jeg har fået at vide, at man skal have fint tøj på, så det er sådan en rigtig fin restaurant. Det vil jeg selvfølgelig gøre. Og jeg tænker også, at vi skal have lagt en lækker, flot, pæn make-up. Ikke for meget, ikke for lidt, bare perfekt. For nu hvor vi sad her og lagde make-up, så tænker jeg faktisk også sådan, at jeg lige vil snakke mere om noget, som jeg sådan måske føler, jeg gerne vil give videre, fordi det er noget, jeg selv har lært mig selv. Og det er sådan hele det der med ens mindset og ens sådan selv. Værd og selvkærlighed og sådan selvtillid. Fordi jeg tror, at der er rigtig mange piger derude, og drenge for den sags skyld, som går rundt i dag og har det sådan dårligt med sig selv, sådan hvordan de ser ud. De er ikke tilfredse, og altså sådan, man bliver så meget påvirket af sådan al den her perfekthedskultur, der jo er på de sociale medier. Og jeg ved ikke, om sådan min holdning til det er lidt konservativ. Jeg tror måske bare, det godt kan være en øjenåbner for nogen, det her som jeg siger. Måske kommer det også til at lyde sådan lidt barsk for nogen, men det er sådan, jeg tænker, og for at være sådan helt straight, så har jeg overhovedet ikke dårligt selvværd eller selvtillid eller noget som helst. Og det er ikke sådan, det har aldrig rigtig været præget af, faktisk. Og det er jo mega heldigt, og jeg føler godt, det kan virke sådan lidt mærkeligt at sidde og sige det. Bare fordi, at det måske godt kan sådan lyde lidt selvglad at sidde og sige, at sådan, jamen, jeg har det ikke dårligt med mig selv. Og selvfølgelig kan jeg også godt huske dengang, jeg var lidt mindre og gik i folkeskole og sådan noget, at man selvfølgelig godt kunne have dårlige dage og dårlige perioder, hvor at man selvfølgelig ikke sådan har altså de bedste positive tanker om ens selv og ens udseende og sådan, hvordan man ser ud og så videre. Så det er ikke fordi, at jeg sådan altid bare har været sådan helt I love myself. Men for mig, så synes jeg, det er rigtig vigtigt at have sådan selvværd og selvtillid. Jeg er ikke så stor fan af den offerkultur, vi har her, specielt i Danmark. Og med det, der mener jeg, at man er sådan, men det er societys skyld, at jeg har det dårligt med mig selv. Det er de sociale mediers skyld, at jeg har det dårligt med mig selv. Alt sådan noget, det synes jeg er forkert. Altså fordi, at jeg tror virkelig på, sådan at man er herre over sit eget liv. Altså alt det, der kan ændres, det kan ændres. Og dit spejlbillede og hvordan du tænker om dig selv og sådan noget, det kan også ændres. Men man skal bare være villig til at ændre det. For eksempel så var det meget sådan noget med, at man så giver altså de sociale medier skyld, og det kan godt være, at jeg også sådan lidt gjorde det i starten, da jeg fortalte om den her perfekthedskultur. Men det handler om at se bort fra det og vide, at det er en illustration. Altså bare sådan deep down into your bone. Vide, at det er ikke virkeligt, at alle er perfekte, og alle er mega slanke, og alle har perfekte vinkler, og altså alt det her. Det er bare sådan, det skal bare være ren logik, at det er selvfølgelig ikke sådan, verden hænger sammen. Men når jeg så sidder og kigger på Instagram, så er det ikke sådan noget med, at jeg sidder og tænker, ej, hvor er det også irriterende, at hun ser sådan der ud, når jeg ser sådan her ud, og bliver sur på verden, og sur på folk over, at de også er så perfekte, og sur på Instagram, og sur på alt det her. Jeg tænker nogle gange sådan bare, ej, hvor er det inspirerende, at den her person er sådan her, og hvad kan jeg gøre for at få en flot trænet krop, eller hvad kan jeg gøre for at få et bedre selvbillede, hvad kan jeg gøre for at få en gladere og positiv hverdag. Nu tror jeg også, jeg er ret heldig, for jeg tror bare generelt, jeg er født og opdraget ret positivt. Det er i hvert fald en egenskab, jeg er virkelig glad for mig selv, det er, at jeg altid ser rigtig positivt på tingene. Og så er det bare rigtig vigtigt det her med, som sagt, at skille. Og så virkelig prøve at lade være med at sætte sig selv i en offerposition. Jeg så for eksempel en på Instagram snakke om det her. Det er for eksempel ikke The Kardashians skyld, at kvinder derude har dårligt selvværd. Altså, det er det ikke. Det er min mening. Altså, sådan, altså det, hvis du synes, at det er andres skyld, det synes jeg bare, det kan man aldrig komme godt afsted med. Det kan bare aldrig blive et godt resultat af, at man går og skyder skylden hen på andre. Fordi du ikke hager over, hvad andre gør, men du hager over, hvad du selv gør og hvad du selv tænker. Og da jeg havde en periode, hvor jeg for eksempel synes ikke så godt om mig selv, og jeg var meget selvkritisk og sådan noget. Der brugte jeg 2 metoder, jeg sådan kunne komme over det der stadie med. Og det gør jeg stadigvæk nogle gange den dag i dag. Den første metode, det er, at når du har nogle grimme ting at sige om dig selv, eller virkelig bare altså, sviner dig selv til, fordi som I måske ved, kan man være rigtig grov over for sig selv, så skal du tænke på, at alt det, du står og siger, for eksempel, åh, jeg har nogle fede grimme lår, eller jeg kan slet ikke lide mit ansigt, eller sådan, min stemme er irriterende, eller
alt sådan noget her. Så forestil dig, at du står og siger præcis det til dig selv som 4-årig. Altså, du står og siger det til dig selv som lille pige, der ikke tænker på nogen af de der ting, men bare leger og er fuldstændig sin egen person. Det fik i hvert fald mig sådan virkelig en øjenåbner, sådan, for jeg havde jo ikke lyst til at sidde og sige til 4-årige mig, at jeg var grim, eller sådan, at jeg ikke var pæn nok, eller sådan. Det ville man jo aldrig sige til den lille pige, der faktisk stadigvæk er inde i en. For det er faktisk utroligt, alle de ting, man går og siger og tænker om sig selv, det er jo noget, der rammer en selv. Og jeg tror også, det er derfor, der er nogen, der sådan komme ned i sådan et meget dybt hul, og har rigtig dårlig selvtillid desværre, og måske udvikler sådan, at man bliver jaloux på andre, eller misundelig på andre. Det udvikler bare sådan dårlige ting, så det er derfor, det er så vigtigt at have sådan egen omsorg og selvkærlighed. En anden metode, som virkelig sådan hjalp mig, når jeg sådan for eksempel synes, at åh, det er også irriterende, jeg har hip dips, eller at jeg vil ønske et eller andet anderledes på for eksempel min krop, men det er faktisk at sådan være taknemmelig. Altså virkelig sådan takke sine fødder, for at man har dem, ellers ville man ikke kunne gå. Og det ved jeg godt lyder sådan for mærkeligt, men sådan, det handler virkelig om at takke de forskellige dele. Og nu tager jeg lige igennem hver en del, for det kan godt være, at jeg slet ikke har tænkt på det på den her måde. Altså det kan godt være, at det også bliver en øjenåbner for jer, for det var det nemlig for mig. Det er, at man takker sin tær for, at man kan holde balancen. Man takker sin ben for, at man kan gå rundt og man kan løbe rundt. Og tænk, hvis man ikke havde dem. Tænk, hvis man manglede et ben eller var lam eller et eller andet. Altså sådan ting, hvis man... Altså jeg er så glad for, at jeg har ben. Og så takker man sine arme for, at man kan række ud i ting, og jeg kan sidde her og lægge makeup, og jeg kan tænde for et kamera, og man takker sine øjne for sådan at kunne se, altså tænk, hvis jeg ikke kunne se, og sådan takker sine ører for, at jeg kunne høre. Det er også fordi noget... Ej, hvad rørt? Hvorfor bliver jeg rørt? Fordi jeg har altid synes, at jeg har haft sådan et flyveøre, altså det her øre. Men da jeg lige sagde det der, så var jeg sådan, wow, jeg er glad for, at jeg har et øre. Sådan, jeg kan høre ting, jeg kan høre serier, jeg kan høre musik, alt sådan noget der. Og det kan godt være, at det bliver sådan meget pussenusset for en masse, der sidder derude nu. Men det var i hvert fald bare en kæmpe øjenåbner for mig at tænke på den måde. Og jeg tror virkelig også, at man kan ændre meget ved bare at ændre sit mindset. Det har jeg virkelig sådan gjort igennem mit liv. Altså bare det der med at have et positivt mindset, det kommer virkelig langt med. Jeg sagde jo for eksempel også, at jeg havde det lidt dårligt her for tiden. Jeg tror bare, det er fordi, at sådan, jeg prøver virkelig at passe på mig selv og sådan lære mit værd at kende. Og jeg har virkelig lært mit værd at kende, altså virkelig. Jeg ved ligesom, hvor sød en person jeg er. Og sådan det der med at rose sig selv, det er virkelig vigtigt. For eksempel så ved jeg, at jeg er en sød person, der vil folk det bedste, at jeg er sjov. Altså, jeg synes selv, at jeg har en god humor, men det synes man nok alle sammen. Og så synes jeg også, at jeg er en rigtig god ven, og jeg er en god kæreste, og jeg er en god... Altså, sådan, jeg er rigtig lojal. Og sådan nogle ting, det tror jeg også er sådan rigtig vigtigt at huske sig selv på, hvis man for eksempel er i nogle dårlige dage eller sådan et eller andet. Jeg tror i hvert fald på, at man er den bedste version af sig selv, når man ligesom graver sig op af sit hul, og sådan begynder at arbejde på sig selv, og sådan måske begynder at tænke lidt på sådan de her metoder, for eksempel hvis man har noget dårligt at sige om sig selv. Og så i stedet for at gå i det der offermentalitet, som jeg generelt ikke kan lide, sådan, hvad der kommer til alle parametre i samfundet. Så synes jeg bare, at i stedet for, at man sådan skal tænke over, okay, hvad kan jeg gøre for at ændre det her? Så man skal ikke sidde og være sur på omgivelser og give skylden til alt omkring sig, fordi at alt er vitterligt muligt. Sådan, du kan opnå alt, altså du kan gøre alt. Man skal bare have det rette mindset. Det tror jeg bare virkelig, man når langt med. Så i stedet for at gå og skyde skylden på alle andre omkring dig, og sådan, så prøv virkelig det der med at arbejde på sig selv. Og det er der, jeg måske tror, at den her holdning kan være lidt konservativ, fordi så kommer der til 100% til at sidde nogen og være sådan der, jamen, hvad med det her, det her, det her, det er da ikke min egen skyld, og det er da uretfærdigt og sådan noget. Og livet er uretfærdigt. Altså sådan, man kommer ikke igennem et liv, uden at der sker uretfærdige ting, hvor man tænker, fuck. Men det er så der, man skal prøve at være positiv og tænke på det bedste. Altså sådan, jeg ved godt, det lyder svært. Jeg tror også bare, det er fordi, sådan, jeg er blevet irriterende positiv. Jeg har virkelig faktisk mange gange i mit liv været sådan rigtig langt nede. Altså sådan psykisk, hvor jeg havde det virkelig dårligt. Men jeg er på en eller anden mærkelig måde kommet op igen. Og sådan, jeg føler også bare, at jeg sådan får også at vide, sådan, at jeg stråler og sådan alt det der. Så noget af det, jeg siger, som jeg tænker, må jeg på en eller anden måde give på det, eller i hvert fald være sand på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om der var sådan mere til min speech. Det var bare noget, jeg sådan havde tænkt over, at jeg godt ville inddrage i en vlog. Bare fordi, at jeg synes, det er så vigtigt. Jeg er også virkelig begyndt at gå op i sådan at lave de ting, der gør mig glad, og bare virkelig sådan være min egen person. Også bare sådan, jeg bliver rigtig glad, fordi der er altid rigtig mange af jer, der skriver til mig og sådan noget. Og I virker bare fucking søde. Altså, I virker virkelig sådan nogle sådan virkelig gode mennesker. Jeg har for eksempel haft det rigtig svært med, at folk de tror noget om mig, der ikke er sandt. Der er mange, der sådan, jamen, du skal slet ikke tænke på, hvad haters de siger, og hvilke rygter der er og sådan noget der, men det kan man jo ikke lade være med. Sådan, jeg er blevet kaldt
alt igennem mit liv, tror jeg. Og jeg prøver bare virkelig at være i sådan nogle gode miljøer. Jeg får også altid sådan at vide udefra, at jeg virkelig sådan vælger mine personer i livet. Sådan, jeg vælger dem, hvad siger man? Jeg vælger dem godt. Altså sådan, det er ikke fordi, jeg omringer mig med alle mulige toxic personer, eller sådan personer, der ikke gør mig noget godt i livet, eller sådan. Jeg føler virkelig sådan, jeg har fundet de personer, jeg har i livet, og sådan, det er alle sammen bare virkelig søde personer. Og jeg tror også bare virkelig sådan, at de mennesker, man omgiver sig med, det er også bare sådan, det spejler også lidt i, hvem man sådan selv er. Måske var der nogen, der fik noget ud af min lille speech. Måske var der andre, der tænker på præcis samme måde som mig. Og sådan, jeg glæder mig bare til på fredag, fordi jeg skal være sammen med mine veninder. Vi skal hjem til Sarah, mig, Aya og Angel. Vi skal bare sådan se X-Factor, vi skal bare hygge derudaf, vi skal bare få grineflip. Og sådan, jeg elsker bare virkelig mine veninder, fordi det er virkelig sådan mine comfort personer. Sådan der, især min veninde Sarah, hun er altid sådan den, jeg går til, når jeg er sådan helt nede. Men hun er også bare sådan generelt rigtig god at snakke med. Hun er faktisk virkelig altså en god veninde. Det er mine andre veninder selvfølgelig også. Så kan man da ikke blive andet end glad. Det er også nogle gange lidt svært sådan at være sin egen helt alene, og sådan, jeg arbejder med mig selv. Jeg laver alt alene, jeg bor alene. Altså sådan, det hele kan godt blive sådan lidt ensomt nogle gange. Og tror bare, everything is meant to happen, og alt er ligesom skrevet for, at der sker det bedste. Fuck, jeg savner også at være i byen, mand. Jeg har ikke været i byen i 2023. Hvornår var jeg sidst i byen? Det kan jeg ikke huske. Jeg har ikke været i byen i sindssygt lang tid. Virkelig lang tid. Altså herhjemme i Danmark, ikke? Savner en god torsdagsklub. På sø. Nå, men jeg tænker lige, at jeg vil få lagt min makeup færdig, og så vender jeg tilbage, når jeg er full on glam. Så har jeg simpelthen lagt min makeup. Det er bare sådan en lidt, ja, casual en. Det er sådan ikke for meget, det er ikke for lidt. Det er bare perfekt. Jeg føler mig i hvert fald lækker. Nå, men i hvert fald. Jeg skal ud af døren her nu. Men I kan lige se, hvad jeg tager på. Det er faktisk et sæt, som jeg har fra Naked. De her bukser i sig selv er også bare virkelig, virkelig pæne. Og det er fra Josefine H.J.'s kollektion. Jeg ved bare ikke helt, hvad jeg skal tage på fødderne, for jeg synes, sneakers er dangletær, you know. Så jeg må lige her ned og kigge. Jeg har nemlig sådan nogle her sko, som jeg ikke har gået i før. Men jeg føler, at de er ret flotte. De er by the way fra Shoebiz. Jeg ved bare heller ikke, om det er sådan, der kommer til lige at knave lidt. Jeg har ikke sådan gået med dem før rigtigt. Jeg tror faktisk, det er dem, jeg tager på. Nu har jeg lige taget dem på, og jeg synes faktisk, de er rigtig pæne. Jeg føler dog, at jeg får lidt under mine fødder om lidt, fordi jeg har overhovedet ikke gået dem til. Men man må lide for skønheden. Og så skal jeg lige pakke en taske. Jeg tænker, jeg tager min nye Dior-taske på. Den er så flot. Der kan bare ikke være så meget nede i. Det er lidt rest in peace-agtigt. Jeg skal i hvert fald have lip liner og lip gloss med mig. Sørste lifehack, det er seriøst at påføre puder med en svamp. Puderen ligger så flot. Jeg pakker lige en taske, og så er det ud af døren. Nu sidder vi inde på Marshall, som... Marshall, som er... Men jeg har lige bestilt en gin has, og jeg har også lige bestilt 3 tequila shots. Det er fordi, mig altid overtalt til. Det her, det er tequila shop. Simpelthen. Det er da stort. Jeg forstår, hvad du mener. Det smager af tequila, men det har ikke den der sprittede smag. Åh, den kan jeg mærkes på vej ned lidt. Nej, det kan den godt. Ned i maven. Ned i maven. Ned i den tomme mave. Men jeg fik lige afsluttet vloggen. Jeg blev lidt bedukket i går, kan man godt sige. Så jeg valgte også bare at gå den hele vejen hjem. I sådan nogle sko, der gjorde mega ondt. Ja, som sagt, jeg sagde, at de der sko, de nok gav vabler. Jeg har i hvert fald fået nogle sår. Det er der plaster på nu. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi jeg har set med i den her vlog. Husk, at jeg har rabatkode til Desenio, og det hele vil stå ned i beskrivelseboksen. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv plakat. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil. Så tusind tak for det. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i alle mulige fremtidsvideoer. Hej hej!